Forestil dig, hvis du kun kunne forbedre dig med 1% hver dag. Det lyder småt, ikke? Men i løbet af et år bliver de små gevinster sammensat til en svimlende 37 gange forbedring. Tænk over det. Hver lille indsats, hver lille vane, du opbygger, lægger op. Uanset om det er at læse et par sider dagligt, træne i kun 10 minutter eller lære et nyt ord, skaber disse trinvise ændringer momentum. Skønheden ved reglen er, at den er bæredygtig. Det handler ikke om drastiske transformationer, det handler om konsekvens. Når du fokuserer på små gevinster, opbygger du selvtillid og modstandskraft. Så i stedet for at sigte efter perfektion, sigt efter fremskridt. Omfavn rejsen med små daglige forbedringer, og se, hvordan de fører dig til massiv succes. Husk, at storhed ikke fødes fra den ene dag til den anden, den dyrkes dag for dag. Glem ikke at synes godt om videoen og abonner på kanalen for mere indhold.